Jeg hedder Birgit Lise Andersen, og jeg er skoleleder på Strandgårdsskolen i Ishøj, nu på 14 år. God ledelse for mig er at have tydelige visioner og mål for arbejdet på skolen. Nemlig det at have ambitioner og forventninger på alle børns vegne. Alle de børn, der til hver en tid måtte komme på skolen. Og så er det at få indrettet skolen, arbejdspladsen, så lærerpædagoger, der er tættest på børnene og børnenes læring og trivsel, bedst muligt kan løse deres opgave. Mit syn på ledelse er at have tydelige mål og visioner, men det er ikke nok. Man skal også som leder oversætte målene i daglig handling. Et eksempel fra i år er, at vores børn på skolen har et meget stort fravær. Så lærer de ikke så meget og trives ikke så godt. Og derfor var det i år overskriften for alle de teammøder, jeg hvert år er til med alle team af lærerpædagoger på skolen. Der snakkede vi om, hvordan kan vi få nedbragt elevernes fravær, så de kan komme mere i skole og dermed lære mere og trives bedre. De ledelsesværdier, der definerer mit ledelsesgrundlag, det er at have tydelige mål, rammer og retning. Og så er det at være inddragende i opgaveløsningen, altså have en tæt dialog med de medarbejdere, der er tættest på at løse opgaven. For jeg tror på, det er dem, der er tættest på opgaven, der er bedst til at finde de konkrete løsninger, der går i retning af målet. Så troværdighed er en vigtig ledelsesværdi for mig, nemlig det at sige det, vi gør, og gøre det, vi siger. Så er jeg at være nærværende og til stede i hverdagen på skolen. Det er ikke altid muligt at være lige så ofte, som jeg godt vil, men i hvert fald så tilstræber jeg altid at være til stede i det rum, hvor jeg er.